En fantastisk redning der af målmand Saki. En feberredning af Rummenigges inderside på det der. Det var Magath. Lad os prøve at se det igen. Magath. Og der, sådan en plejer Rummenigge jo med en fantastisk reaktion af Saki Badu. Strålende målmandsspil. En kolossal koncert nu fra de tilskuerne. Og Rummenigge. Og så skal den være der. En ny mesterredning her. Lothar Matthäus, kæmpe chance. Helt alene med Saki, målmanden.